optager vi. Ja, du er så dygtig, hva'? Ligger du så fint der på maven? Ja. Ja. Halløj, så lille mand. Så kigger til kameraet, ja. Ja, hvad er det, mor sidder med? Hva? Ja. Så. Er du så dejlig, hva'? Er du så dejlig? En fin lille bold, der er her. Hold da op, er man dygtig, hva', lille mand? Er du ved at være træt? Hå? Hvad med det? Nam, nam, nam. Ja, skal vi lige smage på den. Er den accepteret? Hå? Er den... Jamen, hvis du er ved at være træt, så må du jo trille rundt. Hej. Hej. Og så dygtig man er. Så dygtig du er. Ja, så dygtig. Så dygtig. Er du en dygtig lille en? Øj, hvor er vi dejlige, hva'? Ja, så dejlig man er. Så svigter kræfterne snart, hva'? Ja, du vil prøve at komme den anden vej rundt nu. Det har du ikke prøvet før. Det er måske lidt sværere. Kan du det? Skal vi lige have en hjælpende hånd? Ja, det var meget lidt, der skulle til. Så skal vi have benet med rundt. Ja! Øj, hvor er han dygtig, den lille mand. Så dygtig man er. Så dygtig man er. Ja. Så. Der ligger en bamse i vejen der, hva'? Ja.